Da Hanne og jeg for lige over et år siden besluttede os for at få høns, så gjorde vi det, vi lagde halm, visne blade. Når vi gravede græs af, blev det smidt hernede. Og det gør det simpelthen, fordi det her begynder at kompostere osv., men det giver det også en blød jord her ved indgangen. Og der går et rådyr derude. Jeg ved ikke, om I kan se den. Ja, så fik I også det med. Her, det komposterer jo ned i jorden og så videre. Og det gør, at når hønsene kommer ud, og de graver, så er der jo et hav af insekter. Skal vi lige zoome? Et hav af insekter, de kan spise hernede, når de bare går og graver lidt i det. Og høns skal have lidt protein. Og det får de så igennem de her insekter. Nu er jeg åbnet, så kan de komme lidt ud igen. Og jeg tager det jo altså i små etaper her, fordi på den måde der lærer hønsene hønsegården at kende. De lærer, hvor deres nødudgang er, hvor deres moderslip væk, hvilke lyde der er herude, og alt det her. Og det er jo et led i, at jeg ikke tvinger dem til at gøre noget, de ikke har lyst til. Så nu sætter jeg mig lige her og slapper af lidt, så er jeg tilbage igen om lidt. Se, så er hønsene ude, og det tager jo ikke lang tid for dem at finde vejen ud nu. Hvorimod i starten, der er meget tilbageholdende, meget forsigtig. Høns er forsigtige. Men giv dem den tid, der skal til. Det lønner dig til sidst, når du skal til at høste æggene. For de lægger mange flere æg på den her måde. Lad dem beholde så mange af de naturlige instinkter, som du overhovedet kan. Så får du også mange æg. Det der med, at der skal være en hane, før de lægger æg, det er ikke korrekt. Du kan sagtens kun have høns uden en hane. Nu Australops her, det er jo en rigtig fin høne, også begynderhøne. Den lægger mange æg. 230 æg om året per høne. Og det er ikke en høne, der sådan bliver skruk. Det er en meget dårlig kyllingefører. Så derfor så er man sikker på, at man har en høne, der bare producerer æg. Og man løber ikke ind i de der problemer med, at den bare ligger sig ind i redkassen, og så bliver den liggende der, fordi den er skruk. Det sker i hvert fald meget sjældent med den her hønserace her. Når de er ude her, så er de meget opmærksomhed på lyde. Meget opmærksom. For de skal lære alle de her nye lyde at kende. Men de vender så hurtigt til det og finder ud af, at det ikke er noget farligt. Det jeg så gør, det er, at jeg åbner den der låge om morgenen. Så får de lov at være uden time. Så når de løber ind af sig selv, så lukker jeg lågen efter dem. Så får de lidt melorm, som godbider derinde. Og så her omkring middagstid, så åbner jeg så lige igen, for de lov at være ude, indtil de ikke vil være ude længere. Og så lukker jeg igen. Så her i starten, der åbner og lukker jeg, så vender de sig til lyden af lågen. Stille og roligt, ikke noget med stress og jag. De
de falder til i selve hønsegården, ved at det er deres område, og de kan bevæge sig frit rundt her. Og på den måde, der bliver hønsen trygge, så til sidst, så kan jeg jo så bare åbne lågen om morgenen, og så lukke den igen der om aftenen. Så har de lært hele det her område at kende. Lyden, I kan se, hvordan de reagerer på lyden. Især solsortens lyd, den er de meget opmærksomme på. Men jeg kan kun anbefale at have høns. Det er virkelig interessant. Og det er ikke noget, der kræver det store arbejde. Selvfølgelig skal der gøres rent inde i hønsehuset indimellem. Men ja, så skal de selvfølgelig have rent vand, og man skal sørge for, at der er mad. Men for det meste af tiden, så passer hønsene sig selv. Og man kan sagtens have en fin fornøjelse af dem. Sidde og betragte dem, se hvordan de gør ting. Det er jo et rovdyr i virkeligheden, ikke? Hvis der for eksempel kommer mus ind i sådan en hønsegård eller hønsehus, så er den mus der ikke særlig længe. Den bliver et. Hønsene æder den. Så det skal man ikke være nervøs for. Men lad os prøve at kigge på nogle af de ting, jeg har lavet inde i hønsehuset, som gør, at hønsene har nogle aktiviteter. For det er også meget vigtigt. Og de skal helst pege lidt hen imod naturlige ting. Ikke? Altså noget, der er i naturen, eller noget, der kan mimere naturen. Lad os prøve at kigge på det. Hvad er det? En kernebider. Nå, det var så overskud, man har været det. Mens hønsene så lige er ude, så kan jeg vise nogle af de her ting, jeg laver herinde. For det første så får de spåner. De så hygger sig med, ikke? De kan grave i det, og så er spåner bedre til at suge. Høns elsker at grave, og det er et instinkt, de har, så det lader vi være. Så giver jeg dem lidt godbidder i form af melorm, som de så graver efter i det her spåner. Herovre der har vi en sandkasse. Den sandbader de i. Det er også et naturligt tiltag. Så er der den her sovetrappen. Det her de sover om natten. Nu har jeg ikke lavet den så høj her, men den skal jo simulere et træ. Det er jo sådan med høns. De er ligesom fasaner. De vil helst højt op, når de skal sove. Så de er væk fra rovdyrene. Og det fungerer på den måde, nu er der nok mange, der tænker, jamen skulle det ikke være en rund pind, der er der? Nej, det skal det ikke. Fordi når hønsene sidder her og sover, så vil de gerne varme deres tær. Og det kan de gøre ved at lægge kroppen ned over deres fødder her, og så får de varme. Hvorimod, hvis det havde været en rund pind, så havde de ikke kunne varme deres tær. Så en lidt flad, så kan de holde tæerne varme. Så har de en gynge. Det stimulerer også træ. Det er et træ, der bevæger sig i vinden. Gynger frem og tilbage. Høns elsker at gynge. Så der kan de også hoppe op, og der kan de sidde rigtig længe og gynge på den der. Så er der et kål her. Og det bliver jo altså hakket fuldstændig i smadder. De elsker det simpelthen. Og det er en hobby, de får lige pludselig, at det der skal bare have tæsk, og så spiser de selvfølgelig af det. Så har de så vand og mad, og det har de altid her. De kommer ikke til at mangle det. Det er hønsegården, som den er, eller hønsehuset, som det er. Så, og jeg skal lige have lavet lidt flere, de skal have lidt flere ting ind, de skal have at lege med. Så undgår man, at de går og piller fjerne af hinanden. Hakker hinanden og sådan noget, fordi de keder sig ikke herinde. Der er hele tiden et eller andet, de kan gå i gang med.
Herovre ved vinduet, der er mulighed for at lægge æg hen. Men ovenpå her, der ligger de jo og nyder morgensolen. Og så elsker de alle de der edderkopper, der kommer ned. Det smager godt, det møg. Så det der, det er rigtig godt. Lad os hoppe videre til det næste. Sådan. Da vi for 2 år siden her til august flyttede herud, der var der jo ingen dyr herude. Der var lidt, men ikke ret meget. Nu er det gået hen og blevet en stor naturkuvøse. Vi har haft fugle i store mængder. Det, der har manglet, det var gråspurven. Den er her nu. 2 hanner har vi set. Men der skal nok komme flere. Når først de begynder at dukke op på den måde, så skal de nok komme. Men vi kan jo også se antallet af fugleunger nu her. Det er helt ekstremt. Vi har 4 skovskadeunger, der kommer tæt på. Ludvig sidder på sin sten derovre. Vi har harer. Vi har små rådyr gående rundt her. Vi har det hele. Så man er nødt til at gå med kamera på sig hele tiden, for at kan dokumentere alle de her dyr, vi i virkeligheden har her nu. Det er jo helt ekstremt, og i virkeligheden bare små tiltag. Sådan lidt ad gangen. Ikke? Hernede, der har jeg et problem hernede i hønshuset, og i trappen ved siden af. Vi skal gå ned lige og kigge på det. Og vi har fundet ud af, hvad det er. For vi havde jo plan om lige at rette det hernede, sådan så det ikke var. Så kan I se det derovre, ikke? Der står haren. What? Og der er jo ikke kun den ene har. Det er jo mange har, der er her, ikke? Græsset får lov at komme op, blive højt, ikke? Og det er også det græs, der er mest grønt på hele matriklen, ikke? Alt hvad der er klippet helt ned, det er brunt, ikke? Men det der er her, det er grønt. Og nu kan I ikke rigtig se de her, fordi de er ikke lige slået ud endnu, men de er jo her. Nu har rådyret også været inde og spise dem, ikke? Se, de har lige klippet toppen. Men det er jo naturen, der er sådan. Og nu følger Ludvig efter, han løber derovre bagved. Og det er jo fantastisk, når man går herude, ikke? Ja, så følger fasanen efter, og så følger det er jo fantastisk. Og dyrene kommer tæt på os, altså, og vi gør dem ikke noget. Vi er ikke til fare for dem eller noget som helst. Det vi skulle, det var, at vi skulle herover. Og prøv at se, det betyder jo ingenting det her, vel? Og alligevel så giver det så ekstremt meget til naturen. Ikke? Så kommer dyrene ind, rådyrene kommer ind i haven, ikke? Og så tager de det her, ikke? I stedet for det, der nu er i køkkenhaven. Nu har de været om og stjælet nogle af mine ærter om os. Men det betyder jo ikke noget, fordi jeg har jo ærter stående mange steder. Det betyder, at jeg får stadigvæk mad. Jeg får stadigvæk glæde af det. De får glæde af det. Og så videre. Nå, det var her, vi skulle. Prøv at se fliserne her. Hvordan de synker ned og bliver skubbet op. Og til at starte med, der troede jeg, at det var sådan, at jeg gulvet også ud inde i hønsgården. Og man skal passe på, hvor man træder efterhånden. Ikke? Så det ende, der er jeg nødt til at rette det, for jeg har jo altså de her høns derinde. Men jeg troede i starten, det var mosgris og sådan mus og sådan noget, der lavede det her.
wilderness her, ikke? Hvor fliserne ligger ujævnt og sådan noget. Vi havde planer om at rette det. Vi gik ned og begyndte at fjerne nogle af stenene herinde. Og så stoppede vi. Det, der laver det her, det er krybdyr. Det er padder. Der er store frøer hernede. Der er markfirben hernede. Lige ned under vores fødder. De laver gange, de ligger i. Og det får altså stenene til at se sådan der ud. Og jeg kan ikke nænde og rydde det hele, starte forfra, fordi jeg ødelægger et hjem for nogle små væsener, som også skal være her. Det er jo så et dyr, som også tager sådan noget som fluer og... Ikke? Så det kan jeg ikke nænde. Så der må jeg prøve at finde på andre løsninger, ikke? Som så kan gøre, at de dyr også kan være her og lave de her ujævnheder og alt det her. Selvfølgelig ikke sådan, så når man kommer gående, så kommer man lige pludselig til skade, fordi man plumper ned i et hul. Men så må jeg lægge et eller andet over, eller finde på noget andet, ikke? For de skal være her. Jeg skal have hønsen ud her i dag. Vi prøvede et par gange i går, ikke? Og de går kun lige til døren, og det er meget fint. De var ikke helt ude, de var lidt ude. Og så ind igen. Det er fordi, de føler sig jo altså trygge derinde. De har ikke set den her verden udenfor. Så vi prøver igen i dag. Jeg åbner, og så lader jeg den stå åben et par timer. Går og holder lidt øje med det. Så skal vi... Så er det endnu en gang blevet aften her, og det er jo fantastisk. Jeg har jo prøvet det her med, og lige i øjeblikket der står jeg for lidt syre i form af kaffe. Vi prøver her i huset at undgå syre så meget vi kan. Han er næsten stoppet helt med kaffen og drikker stort set kun te nu. Jeg drikker så fortsat kaffe. Man må godt synde lidt, ikke? Jeg har jo prøvet det her med magnesium mod min mavesyre, og det virker, og jeg er meget overrasket over det faktisk, fordi jeg kom til at tænke på, at hvis nu den læge jeg besøgte allerførste gang havde sagt til mig, ved du hvad Hansen, du skal bare smutte hjem, og så skal du have så meget magnesium, så skal du bare se, så fungerer det. Men det var jo ikke det, han gjorde. Det, han gjorde, det var, at han gav mig nogle tabletter, der gjorde, at jeg ikke producerede så meget mavesyre. Jeg fik nogle piller, som ikke løste problemet, men egentlig bare udsatte problemet. Altså, man skubbede problemet længere hen, ikke? Og jeg har jo været, og han er jo så ikke den eneste, jeg har været hos 3 forskellige læger omkring det her mavesyre. Jeg har stort set haft problemer med mavesyre hele mit liv. I hvert fald indtil nu. Men det virker det her med magnesium. Så har jeg jo så prøvet lidt forskelligt, fordi jeg tog jo til at starte med 500 mg. Og fandt jo meget hurtigt ud af, at det blev for meget. Fordi at jeg jo også i løbet af dagen spiser for eksempel mange mørke grøntsager og sådan noget, hvor der er magnesium i. Så derfor så gik det lige lidt over i den anden grøft, hvor jeg begyndte at få ondt i knoglerne. Og så ved man, at så er den gal. Så tager man lige en pause på 2 dage, og så kan man så hoppe på igen.
Men jeg gik så ned til 250 milligram. Og det har virket med den måde, vi lever på her, med det, vi spiser her i huset. Der er det, der skal til. Nu tager jeg og sætter kameraet af, så jeg ikke bliver søsyg. Så kommer Ludvig van Gogh. Men jeg har ikke haft problemer med mavesyre de sidste 2 uger. Afføring og så videre normalt. Der jo også har været et problem, det er jo det her med, når man ikke har den mængde mavesyre i maven, så fordøjes maden ikke rigtigt. Og det vil sige, at jeg får ikke de næringsstoffer fra maden. Og det giver et nyt problem, det gør, at tarmen ikke kommer til at fungere rigtigt. Så det vil sige, at i stedet for at løse problemet, Svend har sagt til mig, ved du hvad, Hansen, du skal bare have så meget magnesium, så er du frisk som en havørn. Så havde problemet været løst. Men man valgte at give mig noget medicin, der gjorde, at problemerne egentlig bare blev skubbet, for så at blive til noget mere senere, altså noget andet senere. Og jeg må ærligt tilstå, at jeg er altså ved at miste troen på videnskab, lære, faktisk snart det hele, ikke? Fordi at det havde jo ikke været noget problem for den læge at sige det, vel? At du skal bare have noget magnesium, så skal du bare se. Men det betyder så også nu, at nu har jeg ikke længere problemer med mavesyre. Det er fantastisk, det er godt. Tarmsystemet virker igen, som det skal. Og jeg har ikke ondt i maven mere, jeg har ikke mavesmerter, eller... Det er faktisk rart. Men jeg havde nu ellers håbet, at man havde gjort det dengang, så jeg ikke havde skulle lide med det i så mange år. Men i dag kan jeg jo ikke køre nogen sager mod dem, vel, fordi det er så mange år siden. En anden ting, jeg så lige vil pointere her, ikke? Noget andet, jeg synes, vi skal kigge på, det er det her med den tørke, vi har nu her. For det er jo ikke varmen, der er problemet. Det er ikke solen, der er problemet. For temperaturen har ikke ændret sig de sidste 200-300 år. Altså det er det samme hele tiden. Forskellen her er bare, at man holder regnbyerne væk. Og det er så tydeligt at se, hvis man går ind på Windy og kører deres film over de sidste 3 uger for eksempel. Så kan man jo se, hvordan hele Europa stort set, op til omkring midt på Tyskland, har fået masser af regn. Og så æbber de her byer bare ud. Det samme Norge og Sverige har også fået rimelig meget vand. Ikke? Men det er tydeligt at se. Men det er ikke så meget det, jeg vil ind på her. Det jeg vil ind på her, det er, hvad problemet det er. Så lad os kigge lidt på det. Så blev det morgen igen. En ny dag starter. Og det er jo fantastisk. Og hønsene de sidder nede i vinduet og venter på, at jeg kommer ned og åbner lågen hernede. Ikke? Det er jo fantastisk. Og det er jo tørt stadigvæk. Ikke? Mega tørt. Selvom vi har fået regn, så nytter det jo ingenting. Og problemet her er jo, at vi har drænet vores jord. Alle jord er drænet. Markerne er drænet. Skovene er drænet. Der er drænrør alle vegne til at lede vandet væk. Ikke? Det vand, vi egentlig skulle bruge under påskud af, at jorden ville blive oversvømmet, det sagde man jo allerede i 2005. At på grund af klimaforandringerne, så bliver jorden oversvømmet. Og folk de gik i gang med at bruge en masse penge på at lægge drænrør ned alle vejen, så de kunne lede vandet væk.
Men der er ikke nogen klimaforandringer. Klimaforandringer er en pengemaskine. Dine surte penge betaler du en masse afgifter til at redde naturen. Og naturen er den samme år efter år. Går man ind og måler temperaturen de sidste 100 år, eller læser på temperaturen de sidste 100 år, så er de samme. Der er ingen ændringer. Og oven i alt det, så er der det her med CO2, ikke? Hvor man jo nu i rigtig mange lande begynder at fælde træer for at sætte solcelleparker op. Træerne absorberer altså CO2. Så var løsningen ikke at sætte flere træer i stedet for solcelleparker. Simpelthen lave nogle store områder, faktisk de samme områder, som man sætter solceller, så sætter træer i stedet for. Træerne absorberer CO2. Den samlede mængde af CO2 i luften, den er 0,04%. Og er ingenting i det store billede. Hvis du tager og udregner det for et enkelt land, så kan det se ud som om, at der er et problem. Men hvis du tager det samlede tal, så går regnskabet lige op. Naturen har jo alle løsningerne for os. Ikke? Det hele er løst i forvejen. Så vi behøver ikke ødelægge mere for at opnå et eller andet politisk mål. Naturen har det hele. Ja, men Hansen, du kan jo se, det regner jo ikke. Vel? Vi har ikke, vejret er jo forandret. Nej. Vejret bliver manipuleret, så vi skal tro, at der er en global opvarmning. Det er der ikke. Man har eksperimenteret med vejrmanipulation siden Vietnamkrigen. Og man kan under olympiader rundt omkring i verden holde regnbyer væk for at få en god fornøjelse med olympiade. Man kan ovenikøbet bestille regn eller skyfrit. Naturen har alle løsningerne. Og så er det simpelthen lige meget, hvad vi kigger på, så har naturen løsningen. Naturen ved, hvordan det skal være. Så der er ingen klimaforandringer. Der er ikke nogen temperaturstigninger, fordi det har været de samme de sidste 100 år. Og jo, nu vi er nede ved hønsene her, ikke? Så var ræven forbi i går. Han var over fra skoven af, og så løb han hele vejen op. Deromme bagved, langs grantræerne. Så jeg havde lige pludselig en masse tanker om en høns her. Om han kunne finde på at grave sig ned under huset, og mange sjove idéer egentlig. Om han kunne finde på at skubbe lågen op derhen. For han skal jo bare grave under lågen, så vil lågen ryge en lille smule ned, og så falder den der pind ud, jeg har sat som lås. Altså alle mulige mærkelige tanker fæs gennem hovedet på. Men de har det godt. De sidder derinde, og de venter på, at jeg åbner døren. Så lad os åbne døren en gang. Så skal vi lige herind. Og lige pille min pind. Nå, den er selv faldet ud. Det var nok det, jeg fik i panikangst over. Må jeg have fundet på noget andet her. Jeg er nødt til at have en lås på, for den er nem at åbne, den låg der. Og jeg ved, at morgen kan finde på det. Så. Og vinbærsneglen sidder der, den er færdig. På grund af den her tørke her, ikke? Så åbner jeg. Og nu Australops her, det er jo en nem høne at tæmme. Den er meget tillidsfuld. Så man kan have rigtig meget glæde af dem. Meget nem at have. Men lad os hoppe videre til det næste. Så sidder jeg lige herude. Jeg skal lige have autofokus på, sådan der. I et af bedene her. Og det er fordi, jeg tænker, at jeg lige slutter filmen af her.
her der har jeg jo lagt lidt spåner for at ændre pH-værdien i jorden. Og det har jo virkelig givet noget krudt til. Den havde en syre på 3,5. En pH på 3,5. Nu ligger den på... hvad ligger den på? Sidst jeg målte 6, tror jeg. Men det er ikke så meget det, jeg vil. Det jeg vil, det er, at jeg vil stille spørgsmål. Som vi så prøver at kigge på næste gang. Der var en ispind. Som vi så prøver at kigge på næste gang. Og det er, kan jord bruges til andet end bare at så vores planter i? Altså kan vi bruge jord til andre ting end bare at så planter, ikke? Lad os prøve at finde ud af det i næste uge. Kan I nu passe rigtig godt på jer selv og hinanden? Så ses vi snart igen.